Hold da kæft, mand! Det må være en femværelses, det der jo. Hva? Hallo, det er Jax. Ja, jeg skulle da lige ud og købe nyt hus, mand. Det er sgu da musikkarriere, DJ. Altså, festivalerne, de ringer allerede til næste år. Altså, der er jo smæk på lige pt. Jeg tænker da... Jeg ved godt, jeg ikke har noget musik ud nu, men er det ikke... Jeg ved ikke... Første sang den 22. Ja, ja. Det er godt at høre, det er godt at høre. Jamen ved du hvad, det, jeg skal nok sørge for, at folk de får streamet og pre-savet. Ja. Helt roligt nu. Jeg skal lige købe det hus her. Kæmpe succes. Altså, vi snakker Liberhavevilla her. Ja. Ja, det er godt, Mark. Vi ses. Hej. Ny sang og nyt hus. Det kunne ikke være bedre. Hold da kæft, mand. Der er sat væk langt til Ibiza herfra. Hold kæft, den have.